Ja, så er vi her henne i Knuds Have ude i Vejes. Og der er en 3-kronedø, og de lærer lige så roller herhen. Jeg vil lige prøve at tage en lille film med dem. To ligger ned, og en står op. Og det er den 13. april. Og de fleste af dem, de har taget gevær, men der er en, der går med en i nord.